Hvad foregår her, Knudsen? Jeg kører noget over. Du kører noget over? Mm. Der er sådan en bedre fyr her. Har du været i kambolage med ham? Ja. Skal du have den med hjem til symaskinen? Nej. Du kan se en bedre frakke af dem. Nej, jeg kan sgu ikke være i dig. Jeg hørte, det skulle være noget lun, sagde jeg. Nej, det var ikke en til Conny. Ja, det er ikke op med dig, dog. Så må vi hellere lige få dig til at puste lidt i den her fætter. Ja, nej, det er ikke nogen akvavit. Nu skal du se her. Så puster du i den hvide her. Pus, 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 pus. Ja, det er fint. 2,6, Knudsen. 2,6? Det skulle have været kort. Tror du også, du griner af det, når jeg klipper dit kørekort ned på stationen? Nej, bliver du bare siddende inden? Ja, det kunne være kønt, hva'? Med sådan en bedre maskine her, den skulle fortælle, hvem der må køre, og hvem der ikke må køre. Ej, ej, sluk du bare igen, Knud. Ja, sluk du bare. Hvad gør vi, Flemming? Ja, hvad gør vi? Kan du komme med hjem? Nej, jeg kan sgu ikke have sådan en spritter med i min bil. Nej, ved du hvad, har du ikke nogen elever, der mangler nogle køretimer? Hvad? Er du med? Torben. Torben, kan du ikke ringe til ham og sige, at du har fået et afbud? Ja, så kan han jo komme og køre dig hjem, jo. Skal vi gøre sådan? Jo. Ja, Knudsen, har du noget køresnoller, jeg lige kan få med? Jeg tror, der er noget gammel snøsel en her. Skal jeg lige nappe dem med? Men læg du dig ned og få en bedre lur, ikke? Jo. Lad os så se at få ringet til Torben.